godt være en lille smule besværligt. Okay, hvordan det? Jamen altså, for det første, så benægter han fuldstændig, at han overhovedet skylder mig penge. Det gør han? Ja. Det kan godt være, du får svært ved at overtale ham. Okay. Hallo, Freja. Du skylder penge. Nej, det gør jeg ikke. Laver Andersen 15.000? Nej, det gør jeg sgu ikke. Det er altså rigtigt nok, du skylder mig 15.000. Må du være, Laura? Det der, det har vi snakket om. Der er ikke nogen, der skylder nogen penge hvad her. Hvad snakker du om? Det der, det er en misforståelse. Jeg kan også sige mig sammen. Det er en misforståelse. Du betaler bare, hvad du skylder nu. Jeg gider slet ikke, hvad I laver nu. Jeg gider det ikke. Okay. Godt. Helvede, mand. I får ikke en krone af mig. Gå væk. Hold nu op. Det nytter ikke noget, det der. Du bliver nødt til at give mig penge. Jeg giver ikke de penge, og det gør jeg lige, hvad jeg vælger. Hvis ikke, at du lukker op, så bliver jeg jo nødt til. Ja. Tak. 15.000, her. Hvordan fanden gjorde du det? Hey! Hvis du har tid, så er der et sted, jeg gerne vil vise dig. Sådan! Det var da fantastisk!